Hej Solvej, det er din yndlingsgruppe her fra 1. F på LTG Lyngby Tekniske Gymnasie. Vi vil gerne fortælle dig lidt om syre og baser og pH-værdi, så vi kører videre. Hvad kendetegner en syre og base? En syre afgiver en hydron, altså en H+-ion, og en syre den er ætsende. En syre finder vi i mange forskellige madprodukter for eksempel, og det her snakker vi for eksempel om surmaltsprodukter, om citrusfrugter som citron og lime og om sodavand. I en base, den kan optage hydroner. For at den kan optage de her hydroner, skal den have mindst et frit elektronpar, eller den skal være negativ. Vi bruger ofte base til rengøring, da det er fedtopløseligt. Der findes også amfolytter, som kan optræde både som en syre og en base. Her har vi for eksempel H2O, altså vand. Hvordan reagerer syre og basevand? Syre plus vand bliver til oxoniumion plus base. Et eksempel kunne være hydrogenklorid plus vand bliver til oxoniumion plus klorid minus. Base plus vand bliver til en syre og en OH-ion. Et eksempel kunne være NH3 plus vand, der bliver til NH4 plus OH-. OH- kaldes også en hydroxidion. Hvordan udregner man pH? Først så skal vi se på en sur opløsning, hvor H3O+-ionen er større end OH-ionen. Hvis du har en neutral opløsning, så er H3+-ionen og OH-ionen lig med hinanden. Hvis du har en basisk opløsning af H3O+-ionen og OH-ionen, der er OH-ionen større end H3+-ionen. For at kunne regne pH-værdien har vi en formel, vi kan sætte tal ind i. Og den hedder pH er lig med minus logaritmen til H3+-ionen divideret med mol per liter. Skalaen, du regner pH ud fra, går fra 0 til 7, hvor det er den sure opløsning, 7 som er den neutrale opløsning, og fra 7 til 14 som er den basiske opløsning. pH-beregning. Som et eksempel på det, vi lige har gennemgået, så har vi en pH-opløsning, der består af 0,143 molar hydrogenklorid. Og vi bruger så den formel, vi havde før, hvor vi siger minuslog, og så indsætter vi molartallet på 0,143, og så giver det så en pH på 0,845. Et andet eksempel, hvor vi så til gengæld har en basisk opløsning på 0,423 molar natriumoxid og hydroxid. Der bruger vi minuslog, og så sætter vi molartallet ind, som så giver 2,36 gange 10 minus 14. Og fordi vi ved, at det højeste, vi kan komme op på af pH, det er 14, så siger vi så 14 minus 2,36 gange 10 minus 14, som så giver en pH på 13,36. Og vi ved jo, at den er basisk, så det passer igen. Ja. Beregning af H3O plus koncentrationen. Den her gang så har vi en pH-opløsning, hvor vi kender pH'en. Nu skal vi bare have fundet koncentrationen af H3O. Til det så bruger vi en formel, der hedder 10 i minus pH, så vi indsætter pH-tallet der, hvor vi har skrevet pH. Det giver så 10 i minus 3,3, og der har vi så regnet ud til, at det giver 5,01 gange 10 minus 4. Så det er koncentrationen af H3O her. I en anden en, så har vi en basisk opløsning med en pH på 11,3. Så skriver vi så 10 minus 11,3 og er lige med 5,01 gange 10 i minus 12. Ja. Og tak fordi I så med. Det er stadig din yndlingsklasse fra 1. F på LTG Lyngby, og vi er færdige nu. Det var vores præsentation om pH og koncentration. Mange tak.